velkommen til vlogmas dag 5. Jeg har været i bad her til morgen, og så har jeg lagt mig til at sove igen. Jeg er stadig lidt træt. I dag der har jeg timer indtil 5.05. Så jeg har egentlig en lang dag. Jeg føler hver morgen, hvor jeg står op, og jeg er træt, så glæder mig bare til at komme hjem og tænde lur. Jeg er nu hjemme igen efter skole. I dag der har vi fået uddelt sukkerstokke. Og sukkerstokke, det er nemlig sådan en julestok her, hvor man kan sende en lille note fast ved. Og det er så anonymt. Jeg har fået lidt forskelligt. Jeg har både fået fra Emilie, jeg har fået nogle fra Henriette, og jeg har fået... jeg har så fået den her fra Emilie. Det er meget cute. Den er lige faldet af, så det er ret træls. Men udover det, så tænkte jeg, at jeg lige vil prøve at smage dem her. Jeg ved ikke lige... jeg ved ikke, hvordan det kommer til at smage, fordi det er jo banan med salt på. De lugter bare sådan lidt af chips. Det er super mærkeligt. De smager lidt ligesom chips, men lidt anderledes. De er cirka lige så tynde og sådan samme konsistens. Men de har sådan, de har en lille eftersmag af banan. Men de, altså, de smager meget godt. Det er mærkeligt. Vi er lige nu, ja, ja, vi kan godt tage elevatoren. Vi er lige nu på vej i Føtex, Jeppe og jeg, fordi Jeppe han skal have noget slik. Nu kan vi blive på igen. Var det bare det? Du bare lige trykke på knappen. Jeg ved ikke, hvordan jeg har med det her. Fint. Is YouTube? Jeg får håndtaget. Jeg vil have det skide håndtag. Jeg er ikke fremme. Nu dør du. Igen efter at have været i Føtex sammen med min lillebror. Vi har været ude at spise aftensmad, og så har jeg tømt opvaskemaskinen. Min plan for nu, det er egentlig bare at spille noget sammen med drengene igen. Jeg tror, vi spiller noget af det samme i går, og det var egentlig ret sjovt. Så jeg tænkte, det kunne vi da gøre igen. Jeg ved heller ikke lige, hvor lang den her vlog den bliver. Jeg håber, at folk de overlever. I går spurgte Dondo mig også, om jeg havde smagt den her. Den gule Monster Ultra Citron. Og det har jeg faktisk. Og jeg tænker mig at drikke en anden i dag, fordi den smager faktisk rigtig godt. De hvide, de er sådan meget søde i det. Og jeg synes, den her, den er faktisk bedre, fordi den er sådan lidt... Den er en lille smule syrlig på en rigtig, rigtig god måde. Jeg tror, det her det er min nye yndlings. Jeg tror egentlig bare, at jeg vil slutte vloggen herfra. Jeg sidder lige og snakker på Discord med de andre, og det kan godt være, at jeg venter med at redigere den her vlog til i morgen, fordi jeg har tidlig fri, så jeg kan nå det inden kl. 15. Så vil jeg bare sige godnat fra den 5. december, og glædelig jul!